Hvad fanden laver han? Og se ham der spise banan derovre, mor. Hold kæft, det ser dumt ud. Han sidder rigtig og guffer. Hva? Det er skide godt, det her. Og skræmme Michael i der. Med sin skibrille på. Hold kæft, ham der er gufferen derovre. Dame. Ham der sidder og guffer. Ja, det er altså en dame. Er det en dame? Ja. Så er det jo endnu værre.